God aften og velkommen til News. Vi er her på Frederiksberg, nu rundet her for et par dage siden. 90.000 indbyggere, og det er jo mange jo i en by jo. Og, ja. Og man kan jo sige, at det var flere end vi var før jo, så det er jo ret godt gået. Så ja. Ja. Så har vi faktisk ikke kan komme ind på noget vi havde sidste uge. Nogle ret spændende nyheder vi også havde der nemlig. Og 2 sekunder. Jeg har nu fået at vide, at vi ude på Frederiksberg, lige ved siden af station, altså nu, at der er, vi har en reporter ude nemlig. Der sker jo noget ude direkte nu ude på Frederiksberg, så vi stiller lige om til vores reporter. Vi er tilbage ved mig, fordi vi har nogle problemer med teknikken, og det løser vi, så jeg skal lige have jeres opmærksomhed lidt tid, imens vi løser problemet. Jeg har fået at vide, at det problem, som vi er ude ved på Frederiksberg, det er angående kloakkerne, som det er simpelthen chokerende. I skulle høre det, som jeg er. Okay, og det er klart, vi stiller om nu. Jamen det er rigtigt. Jeg står her på Frederiksberg, hvor der skulle være de her problemer med kloakkerne, og situationen, den er blevet optrappet, og vi ved ikke, hvad problemet er. Men beboerne, de har klaget i timevis nu, og de lokale servicefolk, kloakfolk, som skulle have været her og ordnet problemet, de ikke har været her endnu. Vi ved ikke, hvor slem situationen den er nu, men det er nær katastrofeniveau, og ja, folk de begynder at forlade deres lejligheder. Vi ved ikke præcis, hvor mange der har forladt Frederiksberg endnu, men vi vil skyde på 100-200 mennesker. Så situationen den er meget slem. Jamen, hvor stor er skadens omfang? Jamen, eksperter siger, at skaden den er op på en 750 millibar efterhånden. Og det er eksperter i området, som mener det. Det er rigtigt. 750 millibar. Vi har lige fået at vide, at der skulle være uroligheder herover, så vi går derhen og ser, hvad der sker. Bare kom med. Det skulle være lige herover, urolighederne de skulle ske. Og kom med. Det skulle være lige hernede. Ude der nogle tegn på urolighed. Overhovedet ikke. Prøv lige at filme en gang. Film lige ned i hullerne. Er der noget at se? Nej. Vi fik oplysninger om, at det skulle være lige her, der skulle være uroligheder. Men tilsyneladende, så er der ikke nogen. Vi kan ikke fornemme dem. Det skulle være lige her. Hvornår bliver der så lagt en dæmper på alt det her? Altså, jeg kan se dem ude foran, de simpelthen står ude foran, hvornår bliver der styr på det? Jamen, sådan som situationen den ser ud nu, der er den faktisk ude af kontrol. Og politiet, de gør ikke noget. Beboerne, de er ved at rykke ud. Og der er faktisk ikke nogen, der ved noget som helst. Så vi står lidt som et stort spørgsmålstegn, og ved ikke, hvordan situationen den er lige nu. Okay. Ja. Nå, vi har netop fået at vide, at situationen den har lagt sig. Urolighederne, de er stoppet, og situationen den skulle faktisk være under kontrol. Så tilbage til studiet. Det var alt for News. Tak for aftenen.